hedder Helle. Jeg er personalechef her i Tandlægecentret i Randers. Vi er en stor klinik på 45 ansatte. Jeg er rigtig glad for at have muligheden for at have Clinic Drive som et arbejdsredskab til at have styr på alle de her folk i forhold til deres ferie, fri, i forhold til sygdom og hvordan de ellers møder og kommer og går på klinikken. Så Clinic Drive har i det hele taget for mig været en rigtig god og støttende funktion i at have styr på alle de her mennesker, vi har hernede.